morgen kaffe. Så skal vi have lavet en ny. Vi sejler om kaffen om andre. Og vi vinder. Jeg blev lidt halvfuld i går, og jeg har faktisk lidt tømme i dag. Så, men vi har alligevel fået kastet på tøjning og kommet afsted. Vi er på vej fra Monemprovacia til Elefonissos. Lille ø, der ligger nede på spidsen af den første tanken, vi kommer til. Så det skulle være nogle rigtig fede strande, så det glæder vi os bare til at ligge dernede i livet lidt. Vi er kommet til Simon Beach og Simon's Beach, og det er faktisk ret fedt. Så båden ligger om på den anden side i læg på vinden, og her der har vi så lidt hollandsvind, men det er den fedeste sandstrand. Og så er der en dude, der render rundt ned og sælger ting, og han har også pomfritter og sådan lidt af hvert. Så han henter nu. Det er sgu lækkert med lidt luksus en gang imellem. Okay. Vil du ikke have pomfritter, Marker? Sgu da første gang, du har sagt, du ikke vil have pomfritter. Ja, Mia hun får lige et par pomfritter, så kommer hun bagefter. Hun skal lige tankes op. Jeg har ikke så meget energi på. Nej, Mia har lidt energi. Ja. Fedt at tage Grækenland. Og snavs der inde i de der sure tæer her. Vi er på vej hjem fra den hyggeligste strand. Ja. Fra den hyggeligste strandcafé. Ja. Og nu skal vi bare hjem og se, om båden er der. Det er den. Vi har sådan en smart ankeralarm. Anchor safe, tror jeg den her. Og der kan vi begge to køre, så vi kan lade min telefon ligge på båden. Og så kan vi køre client på Annies telefon. Og så kan vi simpelthen holde øje med, hvor båden er henne. Det er sgu egentlig meget fedt. Så kan man tage væk og være tryg samtidig. Og vi kan også se den derovre. Ja, vi kan se masten nu. Unger, kom så. Vi har valgt at ligge i bugten over bagved. Simpelthen på grund af vinden. Fordi der var jo bølger nede på stranden, som I kunne se, da vi badede. Så er det altså sjovt at ligge i en rolig bugt. Selvom vi lige skal gå en kilometer. Kan I så gå videre? Ej, det må du ikke vise til mor. Nej, Andreas, du skal ikke have dåsen ind under trøjen. Læg den her ned i posen. Nej, har den med. Ej, du er cola over det hele. I skal hjem og vaske sig i bad nu. Nej. Jo, det skal I. Nej. Det bliver I nødt til. I har cola og sukker ud over det hele. Læg den her ned. Sådan. Er du også færdig? Nej, det gør du ikke, du. Jeg havde ikke ting i naturen. Du plejer også, altså også at være god til at samle ting op. Ja. Hør deroppe. Kan I høre, hvordan det gnistrer, børn? Kan I høre, hvordan det gnistrer der? Ja. Det er strøm. Det er fordi, de bruger meget strøm lige nu. Så kan du bare høre strømmen. Så skal vi ned og se, om vores gummibånd ligger der endnu. Der kommer man ikke lige på charterferie. Helt øde. Smukt. Vores gummibåd den ligger der endnu. Hvor vi efterlod den.
meget koncentreret ung mand, vi har med. Det er mega fedt. Der er faktisk ret god til det. Prøv at se, hvor livet er en sejler. Sidste år, der var du ikke så god til det. I år, der er du blevet rigtig god til det. Det er begyndt at blæse lidt meget her til morgen, så vi stod op og skal afsted så. Vi sejler fra Elefonisis, fra Simon's Beach til spidsen af Manihaløen. Der ligger en lille bugt derovre, vi skal gå i læ, fordi der kommer noget rimelig trælsvær, noget rigtig rødt vejr. Det starter faktisk allerede nu, så får vi det i røven hele vejen derover, og så skifter det, og så kommer det fra den anden side. Så vi skal ind i en meget lille beskyttet bugt, hvor jeg håber også, vi kan få lidt, hvor vi kan bade lidt også. Så det er fint nok lige at komme ud af bukken, inden det bliver værre. Så det er en del værre. Men heldigvis så sejler vi fra det. Vi er judging the storms, som man siger. Det er meget godt, når man sejler næsten 6 km. Og en meget kraftig ræb, hvis det giver mig. Altså vejret hernede, det er ikke til at regne med. Der var simpelthen meget vind, hvor vi lå ind i bugten, og så kom vi ud af bugten, og så døde det fuldstændig. Så nu går vi på motor igen. Og så fik vi vind igen. Så vi flyver. Hun laver morgenmad eller noget. Lidt. Men bølgerne, de er stadigvæk rimelig gode, så vi rider lidt på. Og det er nødvendigt at styre med hænderne. Vores savspil kan simpelthen ikke følge med til det her, når man går med bølgerne. Ved du, hvor dybt der er her? Nej. Ja, det der, det er en mossesæl. Den ligger og banker der. Nej. Ja, det der, det tager. Det går man ikke ud i frivilligt.
Nej, vi har ikke bakket det lige nu. Nu er vi kommet frem til Ankerbugten, hvor vi skulle ligge, som skulle være rimelig beskyttet. Men uheldigvis så går bølgerne direkte ind i bugten. Så vi skal ind og se, hvordan det går nu. Eller se, hvordan det ser ud. Og ellers er der et par timer til det nærmeste næste sted. Så det bliver lidt spændende. Vi er kommet herind. Og der er faktisk nogenlunde roligt. Så længe vinden den kommer herfra, så ligger vi med snuden mod bølgerne, så går det okay. Så det er tåleligt, ja. Var det godt med en svømmetur? Ja. Far ved at se til anker to gange. Sandet var hårdt, så vi måtte trække ekstra meget i anker. Der er mange både herinde, så vi ligger lidt tæt. Jeg kan mærke, det er dejligt tæt på land. Skønt sted. Okay, så er der en lille by bagved, hvor man kan få sig lidt at spise, hvis man ikke lige vil lave lasagne. Se om lasagnen den overlever en dag mere nu. Faktisk lige vise jer noget, vi lige har testet. Et lille forsøg, vi har lavet. Vi var lidt trætte af at sætte påhængsmotoren af på hver eneste gang, vi skulle noget. Så nu skal vi hejse den op. Fuldt monteret. Og vi har været ude i lidt hårdt vejr i dag, så vi ved, at den kan holde til det, og den kan stå der. Så det er en meget fedt. Så er det bare lige at hejse den i vand. Bum, så er vi klar til at sejle. Og i nat så skulle der så komme en total rød vind, og lige over det bjerg her skulle det så falde af og blive nul vind. Så der skal nok komme noget vind i nat. Vi kommer på den anden side af bjerget, lige ind på bjerget, så vi satser på, at vi ligger med røven nedad. Vi har smidt ankerbøjen den her gang, fordi der er nogle sten her, så vi vil være sikre på, at vi kan få vores anker op. Vi er begyndt at bruge den en del her i Grækenland, så vi er sikre på, at vi altid kan trække ankeret baglæns op, hvis der nu sker noget. Ej, nu får vi alligevel lidt swells. Se, hvor lang tid det var ved. Lige meget hvor vi er placeret os herovre i det her område, så vil det enten være store bølger, vind og vind og vind og vind. Og mere vind. Og det her, det var det mindst nederen. Mindst nederen. Ja. Go. Prøv lige se her. Det her, det er når man bruger en kanon, en gammel kanon til gelænder. Kan du se det? Jeg ved det ikke, men det har været en gammel kanonposition, det her, tænker jeg. Eller er det en fortøjning måske? Det kan også være. Det er noget flot lyng, der er her på en eller anden måde. Eller det er ikke lyng, men sådan noget græsk noget. Det er meget grønt. Det tror jeg aldrig, jeg har sagt før. Vi går tilbage og spiser vi hende fulde. Hun virkede fandme let og stiv. Det kan godt være, hun var begejstret. Hun virkede sød. Men også fuld. Men det er fordi, hun ville jo bare vise os, det er fisk. Altså, vi skulle jo ikke, og jeg spurgte spaghetti og kødeboller. Fisk, fisk! Og så er det ligesom, om det gik op for hende, at børnene ikke spiste fisk. Okay, sådan efter 5 minutter, ikke? Thank you.
jeg ret, Andreas? Der var simpelthen en kirkehop. Ja. Jamen, Andreas, det er jo for vildt, at du lige så en kirke. Ja. Skal vi gå op og kigge den? Nej. Hold nu op, og det dufter af røgelse herinde. Det vilde er jo, det er flot og vildt herinde, og det er en rigtig kirke, altså. Og udefra, der ligner det bare, det er faldfat. Ej, hvor er det fint. Så har de en fiskebåd der. Kan jeg se det herinde? Døren står åben. Og man er altid velkommen på Guds hus. Det er man. Bare man lige står stille og ikke venter et eller andet. Ja, ellers lukker det hellige lys, som Andreas gjorde i den sidste kirke. Vedhængelse det her, og bede til nogen. Jeg tænker bare, smider de nu pløkken lige foran dig. Vi har så selv sejlet rundt derude 5 gange for at smide. 2,5 timer. Nej, ikke sammenlagt. Sådan lidt on and off. On and off, så troede ja. Vi, den var der. Så ja. Jeg har dykket 4 gange til ankeret i dag. Men til gengæld ved jeg også, at den sidder der. Det har vi. Men det var også dumt, både bølgerne og vinden, og den måde, den ved siden af os, deres anker lå jo helt af helvede til. Ja. Men vi kom sidst, så det er jo også der må føle os jo. Det er et rigtig græsk, det lyder eddermame. Rigtig græsk menukort, det her. Hej, og velkommen til min YouTube-kanal. I dag, der skal vi simpelthen snakke om børn. Børn, der er med på restauranten. Børn, som hele tiden vil have telefonen. Er det ikke rigtigt? Skal vi lige vente om og vise de børn, vi snakker om? Børn 1 og barn 2. I dag skal vi snakke om, hvordan kommer man igennem et restaurantbesøg, uden at børnene spørger med telefonen. 1. Sig, du ikke har telefonen med. 2. Kast telefonen i vandet. 3. Skæld dem ud. Kan man lige sidde hen på restauranten med vores lille Greek salad. Så kan vi sidde og track vores båd her på telefonen. Og så kan vi også lige se den derude. Men det er nu smart nok, at man lige kan følge med i, hvor den er henne, uanset hvor man er. Det er der ikke, Jesper. Jeg tror faktisk ikke, de har en McDonald's anden på nærtil. Vil du også vinke? Du får pomfritter, ikke? Og mor hun får Spinat-tært. Den er ikke helt overbevist om den. Nej, den er ikke så god som den sidste. Vi har fået nogle voldsomt gode spinat-tærter hernede. Og jeg har fået brød. Du har fået brød, ja. Mor og far ikke lige kigget på mig. Er det ikke rigtigt, de lige har danset i vildskab herinde? Dem, der har stedet, ikke? Du er god til at danse, Andreas. Andreas, den kan man hen og røre ned, så er det klart. Bare noget taber, hva' mere? I må ikke vælte. Nej, jeg må ikke kan. Og hvis langt ud, du kan fra hinanden. Det er sgu lige, at jeg kan bage boller. Den der ovn der på båden, jeg ved ikke engang, hvordan den er. Det var godt, du lige fik den der ovn med, fordi ved du hvad, vi skal have til middagsmad? Nej, hvad skal vi have der? Skal vi have kager? Kager. Hattekager til middagsmad. Og så vi bager kagen om formiddagen. Hvad skal vi så have til aftensmad på din fødselsdag? Vil du ud og spise, eller skal vi lave mad på båden? Så skal vi ud og spise. Så vælger du restauranten den dag, ikke? Så sejler vi meget tidligere end beregnet for vores lille hyggelige ankerbugt. Der var lige kom en katamaran ind foran os, som vi også lige skulle have til at flytte sig. Den har lagt sig, altså, lå nok 5 meter fra vores forende af. Vi kunne slet ikke få ankeret op ud.
Så, men de skulle heldigvis også afsted nu, så det var dejligt. Men vi sejler ja, cirka en time nu, halvanden time før beregnen, fordi at, vinden skulle egentlig komme fra vest, men den kommer fra øst, direkte ind i bugten, så jeg rundt klokken 5. Så var vi ligesom i gang, så har jeg fået lavet lidt morgenkaffe. Så nu skal vi bare afsted. Vi er på vej mod byen Kalamata, hvor vi gerne vil leje en bil op, og så vil vi gerne køre ned igennem vand i halvøen, som er rigtig, rigtig smuk og ja, bjergrig og rigtig flot. Så det er den vej, vi skal nu. På 8 timer sejlads cirka, hvis vi sejler lidt stærkt, det gør det på 7. Så nu må vi se, hvor meget for motor og hvor meget for sejl vi går. Det sprøjter lidt op på os nogle gange, når vores bølger og havets bølger rammer sammen. Så går vi rundt om det sydligste punkt, vi har gået rundt om indtil nu. Før gik vi den anden vej. Nu går vi hjem af, så det er ikke så tosset. Det er faktisk en meget god følelse. Nu har vi ligesom været derude i Aegean Sea, og nu er vi så på vej den anden vej igen. Så nu kommer vi op i det Ioniske Hav, når vi lige kommer rundt om den her spids og den næste spids. Så det er dog stadigvæk Peloponnes, men det sydligste sted. Så går vi endnu en gang rundt om det sydligste punkt her på Peloponnes. Den her gang i lidt trælsere vejr end sidste gang. Og sidste gang om natten, den her gang om dagen. Selvom det ikke helt kaldes dagen. Altså det virker som noget fra en dommedagsfilm, når man går rundt om sådan en pynt med de skyer, der er ovenover der. Så går vi rundt om Kap Peloponnes. Det lyder meget godt, gør det ikke det? Ha ha ha.